Stille og roligt. Stille og roligt. Du skal vel i byen i aften? Ja, det skal jeg i hvert fald. Hvor skal du? Jeg vil skyde på, at det bliver i Næstved eller sådan noget. Passer det ikke meget godt? Jo, det gør det ikke. Hvorhenne i Næstved skal du i byen i aften? Jamen, jeg skal på Barcode. På hvad for en fisk? Barcode. Barcode. Er det meget godt? Ja, det synes jeg da. Jeg kender ejeren, så jeg skal bare ind og hygge. Nå, så er det bare dernede, jeg skal ned og give den gas. Ja da. Ja. Kommer der mange tøser? Selvfølgelig. Er der også nogen, jeg må ligesom lege med? Altid. Altid? Det er ikke altid, tro mig. En gang imellem, så bliver jeg også smidt ud af diskotekerne, fordi jeg leger med en eller andens ejers dame eller sådan noget. Det er noget værd noget. Det er godt, jeg også er dørmand dernede. Det er kanon. Muren, er du frisk i aften? Så skal du bare stå... Nej, du skal vel drikke i aften? Du skal ikke stå dørmand i aften, vel? Nej, jeg skal da drikke i aften. Jeg er ikke på arbejde i aften. Det er fornuftigt, Muren. Muren, har du kæreste på? Nej, jeg er lige blevet single. Du er lige blevet single? Det er jeg ked af at høre. Ja, sådan er det. Men det er faktisk meget godt, fordi så kan man få flere kvinder. Jeg tager mig en af gangen. En af gangen? Man skal da have flere gange. En til at nusse sig i nakken, en til at nusse sig på ryggen, og en til at lave maden, og en til at støvsuge. Og nu bliver jeg pænt uberfører. Muren, kan du lige komme med en hilsen? Det kan jeg i hvert fald. En hilsen til alle på cam, alle på chatten. Hej, det er smart. Hvad med alle dem, der lytter med? De sidder forhåbentlig på chatten. Nej, det gør de ikke. Det kan jeg love dig for, de ikke gør. Ikke alle sammen. Det er en fejl. Ja. Jeg prøver også at hive dem ind, men de tør ikke komme ind på chatten. De er bange for folk. Der er ikke noget at være bange for. De bider kun, når vi bliver ved om det. Ikke mig. Det tror jeg ikke på stikket. Jeg har hørt andre historier. Farvel, Muren!